et par dage inden du tog afsted, var det også der, hvor du så os med julekalender? Ja, det skal jeg til at sige. Nej, der er en lille mulrum der imellem. Er det det? Ja, det er der. Ser du det? Det er der. Hej, hej. Velkommen til Grækenland. Tak. Hvor er du pæn. Tak, i lige måde. Tak. Hej, Emma. Hej, Sebastian. Sebastian, han ser glad ud for at se mig igen. Det havde jeg jo håbet på. Jeg hedder Karen. Jeg hedder Emma. Tak, du møder. I lige måde. Tip top. Hun er en ordentlig babe. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Lyngby. Og du er Sebastians eks? Det er jeg. Det er bare så typisk. Nu har mig og Sebastian puttet og kysset de sidste to dage, og så skal hun ind i billedet. Det kan ikke bruge til noget. Hvordan er I med det, han? Ja, hvad er relationen? Vil du... Det kan jeg godt. Jamen, jeg kan godt mærke nu, at jeg er blevet nødt til at tage stilling til en hel masse ting, og det vil jeg helst ikke. Emma og jeg sås indtil jeg skulle herned, og så fik jeg ikke lige sagt farvel. Ja. Men I datede? Ja, det eller nok. Hyggede I bare? For mig så begyndte det nok at blive lidt mere følelsesmæssigt, men... Er du hernede fra Sebastians skyld? Det er jeg nok egentlig, ja. Det er så vildt, at man kommer for min skyld. Det er helt surrealistisk. Tænk på, at hun tager hele vejen herned for at være sammen med mig. Så må vi se, hvad han er nødt at lave. Er hvad? Nej, jeg... Nå, men nu breaker jeg den bare. Det er jo sådan, mig og Sebastian har kysset lidt på hinanden. Og været i Sweden de sidste to nætter. Selvfølgelig er det hårdt at få at vide, at Sebastian har kysset med Trine, når jeg lidt er kommet herned for at se, hvordan mit og Sebastians forhold kunne udvikle sig. Jeg synes, Sebastian er interessant, og det virker også til det genkendt. Det ved jeg ikke, om det er mere. Nu er Emma inde i billedet. Jeg er totalt en lus mellem to negle lige nu. Vil du svare på det nu, eller hvad? Ja, det vil jeg da gøre med. Nej, altså... Lige meget hvad jeg svarer, så kan det kun være forkert. Der er jo ikke nogen rigtige svar her. Det er nok min stemme heller, altså. Ja, det er også fair. Trine kigger på mig med nogle virkelig onde øjne. Det er for længe siden, jeg følte mig som sådan en lille mus. Jamen lige inden du kom ind, var der jo kun én ekstra stod i vejen for, at jeg ikke var interessant for Sebastian mere, og det er ikke dig. Så han har jo sådan set lige siddet og lovet mig ved hovedet. Jeg er mega træt af Sebastian. Han har lige siddet og sagt, at jeg ikke har noget at være bange for. Og så ændrer han mening nu. Hvis man kan sige til mit forsvar, så er det jo ikke, fordi jeg ikke har interesse i dig. Du spørger, hvem jeg hælder mest til. Jeg svarer, Emma. Hvad hende, jeg er mest har interesse i, det er Julika. Hvis du stiller dig op lige nu, for om jeg hælder mest dig eller Emma, så kan jeg da sige Emma lige nu. På grund af, at jeg kender Emma bedre. Det er jo ikke en pige, jeg ikke har mødt før. Det er jo ikke en af Karas ekser, der kommer ind, som jeg ikke har mødt. Ud af Trine og Emma, så er det helt klart, Emma er mest lyst til at være sammen med. Men Trine er også en sød pige. Tablet. Øj. Ja. Emma, velkommen til X on the Beach. Hvem vil du gerne invitere med på date? Jeg tror gerne, jeg vil invitere Sebastian med, så kan han lige få lov til at fortælle, hvad han har tænkt sig. Det er også på sin plads. Det er lidt hyggeligt. Ja, jeg synes, det er nederen, når hun tager Sebastian på date, fordi hvorfor fanden tager han ikke mig? Så har I nok nogle ting, I skal have talt om, tænker jeg. Selvfølgelig vælger Emma Sebastian. Det er bare ikke min dag. Jo, jamen, så ses vi derhjemme senere. Så må du have en god dag, storebror. Vi ses, lillebror. Vi ses derhjemme. Det gør vi i hvert fald. Jeg har tænkt mig at smile og charmere mig ind på Emma, og så glemmer hun forhåbentlig alt det her med Trine. Nå, så du har fået Sweden to nætter et streg og sovet med Trine og... Jeg tænker, hvis det er, du viser, du gerne vil mig, så har jeg ikke noget problem med det. Har jeg ikke gjort det der? Jo, men alligevel. Hvad gik der et par dage efter, du tog afsted, så kunne du godt sove med hinanden og kysse med hinanden. Altså, det er jo ikke fordi, at jeg siger, at jeg kan sige nej. Jeg kan jo ikke... Altså... Jeg bliver jo så taget i Sweden. Jeg kan jo ikke tage det op med mig selv. Korthuset er begyndt at falde, og jeg kan mærke, at der skal meget til for at bygge det op igen. Jeg synes bare, at du gav udtryk for mig, at du var mere glad for mig i Danmark. Men det kan jeg jo så godt se, det har du nok ikke helt været, hvis det er, at du så nemt kunne glemme mig, hvis man kan sige det sådan. Derhjemme, der har Sebastian sagt til mig, at jeg var hans nummer et, og han var kun min. Så det har jeg det sådan lidt ambivalent med lige nu. Du har fortalt dig langt til sådan, der er to piger, jeg nogensinde har følt sig for. Ja. Hende den ene, hun er den. Hun er sammen med den anden. Okay. Altså lige nu, der kunne den her date bare ikke blive værre, når det er, at han siger, at hans eks, han har følelser for, os er inde i villaen. Så
Ja. Mm. Men ja. Jeg er da glad for, at du kommer ned. Det er da så hyggeligt at se dig igen. Ja, i lige måde. Tak. Det er da dejligt. Nu må vi jo se, om hvad det bliver. Jeg har også lige noget, jeg gerne vil sige det til dig så. Mm. Jeg har været bad med to piger også. Jeg synes altid, det er pisse letterligt. Var den ene af dem så Trine? Så både Trine plus en anden. Nå, hun hedder Sille. Og så er der en anden, der hedder Aya, som også er lidt barn på mig. Så er der Sofie, men hun er... Jeg tror også, hun godt ved mig lidt. Hun gør lige sådan nogle bad boys. Men det har jeg ikke rigtig interesse for. Hvad er så din interesse lige nu? Lige nu? Mm. Nok mest dig. Lige nu, der frygter jeg rigtig meget, at Sebastian han er den player, som jeg typisk falder for. Og lige nu, der har han ikke vist mig andet, end det kunne han godt være. Hvad? I håber, vi skal blive kæreste, eller hvad? Måske. Jeg er da spændt på at se, hvad det kan blive til, men nu kan jeg da godt høre, når du også har en ekstra ende, som du har følelse for. Ja, den er ikke lige så heldig. Har du stadig følelse for hende? Ja. Hvor lang tid før var det? Altså, jeg så også med hende. Ja. Jeg synes, jeg har fået mange år. Jeg kendte hende i 17 år. Det er rigtig mange år, jeg har følelse for hende. Men var I kærester, eller? Nej, vi var kærester meget, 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 meget små. Ja. Men vi har ligesom, altså vi var sammen, så ghostede hun mig. Og så tænkte jeg sådan, what the fuck, og så mødtes vi. Så du har skrevet både med hende og jeg hjemme i Danmark? Samtidig. Mm. Nej. Jeg lyver en lille smule over for Emma, når jeg forklarer, at jeg ikke så Julika og hende samtidig. Nej, du trækker lidt på det. Det gør jeg ikke. Det har jeg ikke. Nej, okay. Det har jeg ikke. Jeg håber virkelig meget, at Julika hun har min ryg her. Men vi må se, hvad der sker. Det må vi da, i hvert fald. Ja. Skide godt. Godt. Skal vi smutte til villaen? Det synes jeg, vi skulle. Jeg er så glad for, at den her date er slut. Jeg har virkelig været presset. Mit hjerte er ved at hoppe ud af brystet på mig. Har du så på mig? Jeg tror lige nu, der ved Sebastian godt, at han skal til at redde en masse tråd ud, og vi skal også snakke videre inde i villaen. Fordi at jeg er altså alt rimelig skuffet over ham. Nu må vi lige se, hvad det bliver til. Havde I været kærester? Nej. Okay. Nej, vi har aldrig været kærester. Jeg hyggede jer et par gange. Hyggede os et par gange, ja. Og det var lige inden... Ja. Det var et par dage inden, at Sebastian han smuttede. Et par dage inden du tog afsted, var det ikke der, hvor du så os med Julika? Ja, det skal jeg også sige. Nej, der er en lille mundrum der imellem. Er det det? Ja, det er der. Ser du det? Det er der. Jeg føler lidt, jeg er ude på glatis lige nu. Hvor stort mellemrum er der? Jeg bliver virkelig grillet foran de andre. Hvad skal jeg sige? Jeg er jo selv udenom det. Så da Julika ikke svarede, så var du sammen med Emma i stedet for? Så skete der nogle ting, jeg sagde. Jeg var i byen, og så... Så du har siddet og løjet for mig nede på stranden? Nej, det har jeg ikke. Jo, det har jeg. Det har jeg ikke. Au. Den er ikke god, den der Sebastian. Du sagde til mig, at du ikke skrev med andre eller så os med Det har jeg gjort. Men det er jo klart, at Julika ikke kan svare dig. Ja, præcis. Men det har jeg ikke gjort. Nej, men det er over en måned, at vi har ses hjemme i Danmark. Og det er kun 2 uger siden, at Julika er taget sted. Jeg har aldrig nogensinde i mit liv oplevet en, der var så dårlig til at holde styr på alle sine løgne før. Altså, wow. Du er på dyb vand, hva'? Okay, det er en lille smule, men jeg havde ikke... Altså, hvis Julika og jeg så, havde jeg ikke mødt Emma på den side, jo. Altså, på den anden side. Man har ikke set sin måned eller noget andet. Jo. Okay, 2-3 uger. Ej. Det virker til, at I har noget mere, der skal nej. Ja, det tror jeg, vi snakker. Jeg føler rigtig meget, Sebastian, han underspiller vores relation hjemmefra, og det er egentlig ikke specielt rart. Okay, men velkommen. Ja, velkommen. Og så er der vist noget, Julika og Emma skal have talt om. Jeg vil også gerne lige høre, om I har ses med ham på samme tid. Ja, det er jeg sgu også lidt nysgerrig. Det er mega spændt. Det tror jeg lidt, vi så har. Altså, jeg har jo ikke ses med ham. Det var jo sådan, altså fra min side var det ikke noget, der skulle ske. Nej. Altså på den måde, men det lyder til, at det har været lige oveni. Ja, det kunne meget vel være. Ja. Det gør mig lidt irriteret, at jeg lige pludselig står som en lus imellem to negle, fordi at han har set mig på samme tid med hende. Jeg har ikke bedt om, at skal være en del af det trekantsdrama. Det har været cirka en uge før jeg rejste. Ja. Så det har været lige så det har været 14 dages tid siden jo så. Mm. Og han har ikke nævnt noget med dig i hvert fald. Nej. Det... Så kunne jeg i hvert fald aldrig have fundet på at gøre det. Jeg har det mega presset over, at Sebastian har lovet over for mig omkring, at han har været sammen med Julika på samme tid. Og bror, mand. Nu er vi på tiden i is, hva'?
Det er uden dybt vand. Jeg tror sgu ikke, jeg kan få den her ud. Jeg tror, at det eneste, der ikke måske, det er det, der sker nu. Ja, først siger du til, på stranden, så siger du til Trine, at der ikke kan komme andre, medmindre der er en, du sådan, at der er den ene, der kan komme. Ja. Så kommer der en anden hende, så vil du stadig Trine fra. Så kommer, og så hvad hedder det, står du og har bortforklaringer til hende, så vi siger, at lige nu er hun ikke interesseret, og du også mit Trine lidt væk. Sådan, bror. Sebastian sejler rigtig meget. Han er sådan en mini badering på kæmpestort farvand, og lige om lidt så drukner han. Jeg sås med Julika, så vi skrev sammen efterfølgende. Lige pludselig stopper man med at svare mig. Vi sås, vi var sammen, så skrev vi sammen efterfølgende, som venner, så vi altid været venner jo. Gennem mange år, ikke? Det betyder ikke noget, at vi var sammen en gang, sådan der, ikke også? Og så skrev vi efterfølgende, stopper med at svare mig, og så mødte jeg så Emma. Og så har vi været sammen med hende lige siden. Men det giver ikke mening tidslinjen. Hvorfor? Julika, det er jo sådan en måned, halvanden måned siden, jeg jo ikke lige... Altså. Du kunne ikke have nået at se hende der Emma i en måned. Ja, for Julika er jo lige rejst. Hun sagde, vi har set sådan en hel måned. Ja. Og du sagde... Hun overdrev vildt også, vi har ikke set sådan en måned. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er glad for, at Sebastian og Domme så, men... Det gør det lidt bedre for mig. Villaen når knap at vågne, før Sebastian igen skal forklare sig. For fyrene er stadig forbavset over, hvordan det lykkedes ham at komme i suiten med Emma. Jeg ser bare ting sådan der, at jeg vil håbe, at hun vælger mig, og at jeg nok ikke vil indrømme det. Jeg er nok lidt glad for hende, end jeg vil indrømme, så... Bro, det er det sygeste, det der. Jeg synes, det er dårlig stil overfor Emma at lægge følelseskortet, hvis ikke det passer. Og som det ser lige nu, så er der ikke rigtig meget, der tyder på, at den er god nok, så... Det er det sygeste, du kører det der trick, synes jeg. Hvorfor? Det mener du da? Nej, for det mener du ikke. Det tror du, jeg ikke gør, men det gør jeg da. Så du er godt, så du siger til mig helt ærligt, 100% sikkert, at det er sådan, at du er blevet lidt vild med, når du får den plads i dit hjerte. Ja. Jeg kompenserer Sebastian med Emma-situationen, fordi jeg ikke føler, at han er ærlig overfor hende. Og jeg føler, at det er dårlig stil at holde ind på nar. Og hun tror på det der bullshit? Det mener du også. Hold kæft, mand. Det mener du? Ja. Det er noget brugt, jeg siger, at Emma har fået en plads i mit hjerte. Det er bare noget, jeg fyrer af, så de andre drenge, de backer lidt off. Vil du se hele afsnittet, så tryk her. Vil du se flere klip på vores YouTube-kanal, så tryk her.